tilrettelæggelse for afslutningen af forløbet på energi. Og hvis vi starter med energiformerne her, så består det af mange forskellige former. Der er f.eks. stråleenergi i en elpære, og termisk energi, når elpæren bliver varm, kinetisk energi, når en lastbil kører, kemisk energi fra batterier, og elektrisk energi fra en ledning, der sender strøm videre. Energien kan også gå fra en til en anden, f.eks. solceller. Der bliver stråleenergien omdannet til elektrisk energi og sender elektricitet ud til os alle sammen. Eller hvis vi kaster en pose med blykugler, går den fra potentiel energi til termisk energi. Og hvis man så gør det adskillige gange, så bliver den varmere og varmere. Så derudover så er der effekten. Der er en stor del af det, der bruges til udregningen af energien og undersøgelser, der den viser omsat energi per tid. Og den udregnes således: energi divideret med tid er lige med effekt. Og hvis man så kender effektens værdi, kan man også opstille den sådan her og isolere E, hvor at energien udregnes ved at sige effekten gange tid. Energi er også det, der tilføres til noget, for der skal ske en stigning i temperaturen. Og mængden af energi, der skal tilføres, afhænger også af massen og materialet, der skal stige i temperatur. Og energien, der tilføres, kan så udregnes således: energi med masse gange varmefylde gange delta temperatur. Og massen måles selvfølgelig i kilo, og tilvæksten i temperatur, vores delta temperatur her, måles i grader Celsius, og energien joule. Og varmefylden, vores C-værdi, også kaldes den specifikke varmekapacitet, afhænger af, hvad det stof, der skal opvarmes, består af. Og varmefylden betegner det her med, hvor mange kilojoule, der skal til for at opvarme 1 kilo vand 1 grad. Og måles derfor i enheden joule per kilo Celsius. Der har jeg som eksempel taget, hvis den gider skifte sådan der, et eksempel på her, hvor vi har en kop vand, der skal gå fra at være 23 grader til 100 grader, og vandets masse er på 150 gram. Der har vi så lavet gram om til kilo, som man kan se her, og taget varmefylden for vand, som er 4186 joule per kilo gange grader, og så tilvækst i temperatur. Tilvækst i temperatur er så udregnet ved at sige sluttemperatur minus starttemperatur, så vi får et tal, der er hvor mange grader vi er gået op. Og det har så givet et resultat på 48.348,3 joule, der simpelthen er den energi, der skulle bruges til at varme vandet fra 23 til 100 grader op. Stoffer har så også forskellige tilsatsformer og henholdsvis forskellige smelte- og kogepunkter. Tilsatsformen er f.eks. fastform, som kunne være is. Her hvor molekylen ligger i et fast gittermønster, hvor de ikke rigtig bevæger sig. Og så er der flydende form, som f.eks. kunne være vand, helt normalt glas vand, hvor molekylen bevæger sig rundt og ikke så fast i gitterstruktur. Og så er der gasform, vanddamp, hvis vi skal holde os inden for vandbegrebet, hvor molekylen flyver frit rundt, og så til sidst plasma, hvor temperaturen er simpelthen så høj, at atomerne ioniseres og afgiver elektroner. Og der kan man lige se den her gitterstruktur, jeg snakker om, det er godt nok natriumklorid, men det er sådan en her struktur, de sidder i, når de så er i fast form. Og derudover så er der smeltevarme, LS, som vi ser her, og hvilket beskriver noget om den her tilførte energi per masse for smeltestoffet, og fordampningsvarmen, LF, som så beskriver den tilførte varme for at fordampe stoffet. Og smelte- og fordampningsvarmen er de her forskellige overgange mellem de forskellige tilstandsformer, og bruges til at udregne, hvor meget energi der er taget af ændret tilstandsform. Så man kan se her, at der har vi for eksempel en overgang her, hvor der lægges lidt mere energi i at smelte stoffet, fordi vi har en smelte, grad her, smeltepunkt, og så den energi, der tager at fordampe massen. Og man bruger som sagt smelte- og fordampningsvarme til at udregne overgangsfasen mellem tilstandsformerne 20 gram og går fra minus 16 grader til 25 grader. Og vi starter med vores første E1 her. Det er den her lille kurve her, vi
skal regne ud, der tager vi bare den helt normale M gange C gange delta T, så vi laver de 28 gram om til kilo, gange med ises varmefylde, da det har ved is, vi har med at gøre, ikke vand indtil videre. Og det er 2040 joule per kilo gange grader. Og så gange med de 16 grader, fordi det er vores tilvækst, fordi vi går fra de minus 16 til 0 grader. Og det giver så 913,92 joule. Og så har vi isens smeltefase her, der bruger vi denne formel. Masse gange smeltevarme for is. Og der har vi igen de 0,028 kilo. Og så 334,4 kJ per kilo, som giver 9,36 kJ. Og så udregner vi den her, som er fra vand til 25 grader. Og der bruger vi således den samme, og har indsat præcis det samme som i den her heroppe, bare med en varmefylde for vand, som er 4186, som vi vidste for forrige opgave. Og her er vi henholdsvis også gået fra 0 til 25, så derfor skal vi have 25 grader. Og så til sidst lægger vi alle energierne sammen. Nu skal jeg lige gøre opmærksom på, at det er kilojoule, vi slår over i her, og den der er målt i joule, og den er målt i joule. Og hvis vi lægger det hele sammen, så giver det 13,2 kilojoule. Ja. Hvis vi går videre. Vi har også under forløbet lavet en eksperimentel bestemmelse af smelte- og fordamningsvarmen. Her kan vi for eksempel se vores forsøg. Jeg var i gruppe med Anton, David og Liva. Til fordamningsvarmeforsøg brugte vi den her dyppekoger til opvarme vandet, hvor vi målte vægt, effekt og temperatur og tid. Så vi havde alt det data, vi skulle bruge til at lave en linear-regression, hvor vi så fandt A-værdien her og bestemte den til at være 2722,8 kJ per kilo, hvilket var den bestemmelse, vi havde lavet i forhold til vores fordamningsvarme. Og så havde vi en afvigelse procent, der lød på 20,48%, da den rigtige fordamningsvarme er 2660 kJ per kilo. Det samme gjorde vi med smeltevarmen, noteret start- og sluttemperatur, samt vandets masse, inden isen kom i og efter, og udregnede derefter smeltevarmen. Og vi fik den til 16.744 kJ per kilo, hvilket ligger pænt langt væk fra det skulle være, og havde en afvigelse procent på 49,07. Og vi ved fra forrige opgave, at smeltevarmen for vand er 334,4 kJ, så der er gået et eller andet galt i forhold til vores fejlkilder under forsøget. Ellers har vi lavet regnfejl. Det sidste her, som er noget om nyttevirkning, så kan jeg starte med at forklare om, at det ikke er alt energien, vi tilfører det her stof, der bliver brugt. Noget af det går tabt under opvarmning af kogepladen, koppen, som stofbad i, eller kasserollen, eller hvad man nu opvarmer i, og luften omkring. Og det kan man se på de her to. Vi har energi E-nytte, den præcise energi, der skal bruges til opvarmning, og så har vi E-omsat, den samlede energi, der er blevet brugt til opvarmningen. Og det er, som vi kan se her, E-nytte, det er M gange C gange delta T, hvilket er den præcise energimængde, vi skal bruge til at opvarme stoffet, så mange grader vi gerne have det op. Imens E-omsat er effekt gange tid, hvilket er, hvor meget energi vi har lagt i at opvarme stoffet. Altså den hele energi, vi har puttet i. Og der kan vi så omregne til nyttevirkningen, så vi kan se, hvor meget af det energi, vi har puttet i, der rent faktisk bliver udnyttet. Og det udregner vi ved at sige E-nytte, divideret med E-omsat. Og det er forresten tegnet eta, som er tegnet for nyttevirkning og kommer fra græsk alfabet. Ja, det var så fremlæggelsen fra Laura Emilie Skovlyng for første sæt. Tada!